Nytorp, han lå derovre. På den kaj der. Og jeg mener, at klokken, det var afgang kl. 10 herfra. Og så blev den trukket ud i havnen af nogle slævebåde. Og så vendte den om, og så stod folk jo og vinkede. Og den trutte i hornene, og det var, hvad jeg erindrer fra den dag der. Og alle var glade og klappede, og det var faktisk en oplevelse, man ikke glemmer sådan lige med det samme. MS Hans Hedtoft var den kongelige grønlandske handels største og nyeste skib på 2,8 bruttoregisterton. Skibet var specielt konstrueret til sejlads i isfyldt farvand, med blandt andet forstærket stævn og dobbelt bund. Endvidere var det inddelt i 7 vandtætte rum, hvorfor det ifølge beregningerne skulle kunne holde sig flydende, selvom det ene rum blev fyldt med vand. MS Hans Hedtoft indledte sin jomfrurejse med afsejling fra København den 7. januar 1959. Og det gennemførte rejsen til Julianehåb i Grønland på rekordtid. I Grønland anløb skibet flere havne, inden returrejsen fra Julianehåb mod København blev påbegyndt den 29. januar. Markus Holmann var kun en lille dreng, da skibet påbegyndte sin jomfrurejse fra Trangraven i Københavns Havn. Han husker afskeden med vemod, i det hans far, bådsmand Bertel Holmann, var med ombord. Jeg har fået at vide, at han var meget dygtig sømand. For han kunne det hele. Og der er flere, som er pensionære kaptajner i dag, der kommer og siger, det var en god lærermester. Så, og han var vældig over det hele, og han har også været ude at sejle under krigen, og det har fået flere hædersmedaljer for det. Da MS Hans Hedtoft var udråbt til at være synkefrit, blev der ikke taget specielt hensyn til advarsler om isbjerge, hvilket blev skæbnesvangert. Den 30. januar 1959 kl. 13.56 blev der modtaget et nødsignal fra kystradiostationen i Julianehåb fra skibet om, at det var kollideret med et isbjerg 20 sømil syd for Kap Farvel. Den tyske trawler Johannes Kryds befandt sig ca. 25 sømil øst for MS Hans Hedtoft og sejlede på trods af meget dårlig vejr mod positionen. Klokken 17.41 meddelte MS Hans Hedtoft, vi synker langsomt. Det var det sidste, man hørte til MS Hans Hedtoft. I de følgende dage ledte skibe og fly efter vraggods og eventuelle overlevende. Man fandt dog intet. Samtlige 95 ombordværende, 40 besætningsmedlemmer og 55 passagerer var omkommet. Jeg kan huske, der stod en stor mand uden for døren og fortalte med mor et eller andet, men det var i hvert fald ikke noget glædeligt overbringelse derfra. Det var det ikke. Det var meget trist. Jeg kan huske, at mor hun skreg op sådan, ikke? Men for det første, så var der ingen hyre mere jo. Det var det første, ikke? Der var heller ikke rigtig noget hjælp at hente nogen steder jo. Det kan jeg huske, og mor, hun blev... Ja, hun havde det ikke godt, det er jo... Og det er der jo ikke noget at sige til, jo. Og det var det, min mor ikke rigtig kunne forstå. Her kom man med et helt nyt skib, og kom aldrig hjem igen. Det overlevede hun ikke. 9 måneder senere drev en redningskrans i land på Island. Det er det eneste vraggods, der er fundet. Redningskransen kan i dag ses i Frelserens Kirke i Julianehåb. Det er fortsat en gåde, hvordan skibet kunne forlise. MS Hans Hedtoft er blevet kaldt det danske Titanic, i det skibet, ligesom Titanic, på sin jomfrurejse påsejlede et isbjerg og sank, selvom det var blevet betragtet som synkefrit. En mindesten for de omkomne blev afsløret den 30. januar 2005 på Nordatlantens Brygge i København. Det var rørende. Og det er stadigvæk, at man kan gå herned og have et sted. Ja, far, han har jo ingen grav jo i den forstand, men når man kommer herned, så bliver man da påmindet om det, at her er et sted, man kan komme en gang imellem. Gennem årene har der været adskillige forsøg på at lokalisere MS Hans Hedtoft vrag.
hvilket endnu ikke har været muligt. Galatea-ekspeditionen meddelte den 12. september 2006, at man ville lede efter vraget på to sandsynlige lokationer. Men denne eftersøgning gav heller ikke noget resultat.